Wow, min penge er høj. Så gik den ikke længere. Wow. Står det inde i vores spawn, eller hvad der galt? Nej, jeg løber bare direkte ind i deres Står spawn. står nede i lip. Okay. Victor. Hvad? 3 venner. Victor. 3 med nye gun. Det er pinligt, hvis vi taber den her. Er den factor nu? Ja, du har en år. Ja. Med sport. Hvem er ham der er super? Hvem er det der? Det er Emil. Det er Emil. Kæft, hans mic den larmer, jeg går af. Ja. Jeg tror jeg går B. Vil du ikke smide håndpistolen til mig, guldkonge? Ja, her. Tak. Dollar, piu. I skal ikke alle sammen gå B, vi skal have 3 A, 2 B. Okay, jeg går A. Vi kommer vist af. En død. Okay. Ja, der er mere second mid. Det er helt lort second mid. Second mid til venstre der, eller højre her. Okay. De siger du hacker. De kører af. Okay. Ikke kørt op, det er farligt. For helvede. Jeg skal nok have lyttet til dig. De blander. Skyd ham. Og den der. Lad mig få defuse, please. Lad mig få defuse. Se, jeg bliver allerede reportet for aim. Ja. Går bare du smurfer. Lilla Bobby og motherfucking hacker. Ikke det eneste liv, hold kæft, mand. Vi kan godt køre 2 A, 3 B, jeg kan godt skyde nogen på A. Eller B, Ja. A. Wow, fuck mig. Hvem går med mig Ja, det gør jeg bare. Okay. Orange, just go B. Jeg bliver one-shot i helvede. De kører A, tror jeg. Wow, der kom en kylling. Og så kommer de. Ja, det er A. Bare kør den gas, giv den gas. Op i midten i stedet for drengene, hvad laver I? Wow. Der er 2 second mid, kom så. Fuck, hvor det er lort. Kan vi ikke kigge ham super der? Jeg skal nok. Kom så, sidste år, I har bomben til at ligge. Ikke rush, bare vent på ham. Ja, varsel dem, ja. Ha! Sådan ude. Kom nu Emil. Wow, Emil. Clutch og kick, vi kigger Emil. Ej. Ja, du har en år. Ja, tak. Okay, I går bare. Ja. Jeg tager bare 5-7. Den er lækker, den her. Lightning strike. Tog mig også en hel fødselsdag at få den og en kniv. Hvad? Okay. Det tror jeg, vi er enige om. Jeg kom til at tage bolden. Det var nok lidt lort. Nej, begynd på mig. Ja, undskyld. Sorry, vi kunne bare ikke lade være. Vi har en dræ. Håndter, jeg har bomben. Bare derinde. Sidst er mul. Bare lad mig håndham, vi har bomben. Ingen grund til stress eller noget som helst. Vi holder ham bare. Ja. Han har AK, har jeg fået at vide. Det har han også. Og han er under broen. Flyt dig for helvede. For helvede. Hvad var det, der skød mig? Nå, det var der. Jeg skød bare lige en gang med USB'en, det sker der ikke noget ved. Ej. Uha.
Jeg kører op bananen også. Der kommer nogen banan. Oh god. Okay, jeg tager ikke botten. Bare. For helvede. Banana. Et eller andet til botten. Og så står der en på. Jeg tager... Andrea, han tager botten. Godt. De trækker ned bananen For igen. banana, André. Jeg kaster... Ej, det var meningen, jeg skulle have kastet den nade ned i banana. Okay. Er de kørt af, eller hvad? Det tror jeg. Ja, de kører af. Sådan der. Yeah! Lock plus aim. Ja, totalt det der, det er aim lock. Det tror jeg alle bare. Gigelin. Okay. Vi står bare og venter herude. Ikke gå ind i banana, fordi så har de os. Vi skal bare stå herude. Det så jeg Envious gøre. Okay, du er ikke. Jeg tror ikke det er B. Nej. Nej, det er second mid. Okay. Nu står der en lige under mig. Hvad er det her for et spil? Jeg tror, der er en muld. Hvor Wow! Bombe, mand, der. Der står... Hvad gør du der? Okay, godt, du har taget. Hvad siger du? Sikkert nogle reflekser. Wow, max 7 Emil. Overhovedet ikke noobet. Ej, det er ikke noobet. Den er sat i spillet af en grund. Det har været en meget swaggy swag 7. Ja. Oh damn. Damn. Hvordan kan du få flest drab, Emil? Fik du 3 drab? Hvad er den der er øverst? Wow. Jeg har spillet på botten og mig selv. Okay, hvem skal bruge over? Emil spurgte, hvem der skal bruge en orb. Skal jeg prøve at gå af den her gang? Ej, drenge. Drenge. Lidt. Ja, jeg går bag. I skal lade være med det der. Vi har nogle faste position. Det skal I skulle lige lære. Okay. Okay, jeg fik et. Der var der lige en. Bare gå væk, Emil. Så der får der bare til at dø igen. Og så pusher han op igennem muld. Altså, de er ikke til at regne med dem her. Bare lad være med at push. Lad være med at push. Hallo. Nej, lad være med at push. Der er en- Fuck, hvor er dum, Emil! Lytter jo ikke til, hvad nogen siger til dig. I skal ikke være så sure på hinanden. Det er ret svært, når han ikke lytter til noget. Vent. Vi ilder ham bare.
Mads, han lightning strike. Jeg vil gerne... Er det en, der kan, er det en, der kan smide mig noget? Okay, hvad er vores bedste positioner? Ups. Hvad er vores faste positioner, okay? Okay, Jeg går mig bare B. og- Mig og Victor, vi går bare A, og I andre, I går B. Okay, så kan jeg. Godt så. Bare så har vi det på plads. Det er bare lige for at have lidt styr på det hele, for at have noget struktur. Emil, lad være med at push. Okay. En Der er død, ingen. jeg går op og spotter midten. Okay, jeg går op her. Ja, det er second midt. Okay, De kommer igennem her. godt. Au for helvede. Second mid, okay. Okay, de begynder at kaste flashes, så. Åh shit, der er en i banana. Pas på, Emil. Bare lad botten stå. Okay. Skal jeg sgu nok tage. Jeg kunne se igennem smoken kommer der ingen. Jeg tror, de går imod B. Okay. Botten er helt retard. Jeg er også kun en bot. Ja, det er også rigtigt. Jeg fik Han ham. er ved at bum. Det går nok. Godt. Sidst han kommer her. Kommer rundt i bøjler. Han kommer ud i den der lille dør der. Okay. Bare hold døren der. Der er push. Okay, han står lige der. Han står inde i døren. Han er gået over imod bomben. Ej, han er ej. Jeg fanger ham bare her. Jeg kun ham der. Jeg tror, han kommer der. Kommer lige dernede. Okay. Hey. Se den sjov. Er han virkelig god? Wow! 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 Sikke noob! Okay. Sounds mate. Nogen der skal... Eller... Jeg har en AV. Hold lige slap af, mand. Så siger han lister, der så var siger AV. han der ej. Han tonsede sgu da igennem apps. Han larm for mig lige så meget som 10 elefanter. Wow. Nogle positioner. Der var han. Jeg har dem der. Der Åh, kommer op her ups. over. Der er en... Hvad så? Fuck for der er nu. to... Ja, jamen, så bare lad være med at stå oven i en klump med mig for fanden. Det er der ingen grund til. Jeg har det her. Grønt, fis af. Wow. Ah. Smoker her. Så holder du bare dem, der kommer ind. Og så måske så tager han den ikke. Oh my god, der kommer en. Jeg tror, jeg dør nu. Ja. Han var ramt 85 som der. Han var fandme ned med heldig. Okay, jeg prøver at pushe banana med P90. Jeg kører bananen. 2 og jeg går B. Eller A, som det hedder. Hvem går bag? B i stedet for mig. Det kan jeg godt bare. Her. Vi fyrer bare bananen. Godt så. Var det bananer? Der var en. Okay, jeg har set tre stykker nede her. Nej, jeg er dårlig! Bomster. Wow! Sprayede du dem bare? Bare, nå, sådan der, gutter. Sygt. Yeah! Jeg vil lige have en AK her. Det kan godt være, jeg tror, jeg klarer mig lidt bedre med M4, Emil. Jeg tror, jeg skal klare mig bedre med P90. En af jer går A eller B i stedet for mig igen. Jeg skal B Okay, eller A. Okay, jeg gør ikke.
Drenge, hvad fanden laver I? Okay. Den står ikke, Emil. Okay, jeg har det. Nå, ham tog du lige. Hak, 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 hak. Hak, hak, hak. Team Rick Video. Team bare tror vi hacker. Det er når de ikke kan klare sig, så bliver jeg kaldt for en hacker. Sådan er det hele tiden. Jeg bliver også kaldt hacker. Og så, Nej, det vi har er en ikke klip klart. i det her game her, så... Wow. Jeg har kun 6 kills. Det er ikke helt min normale score. Emil han er 2. Warlag. Grøn, du skal gå B. Emil, du skal gå B! Ja, Fanden. ja. Bum ned i slope. Oh fuck, Nate. Jeg skal lade. Der står en her om os. Åh, Sådan. jeg fik ikke engang nogen kills. Jeg var lidt slik. Jeg fik 1 kill. Yeah. Wow. Hvorfor kan jeg høre skudlyd? Jeg tror det er David, der spiller en caution eller sådan noget. Og Grøn, nu gør du det kraftedeme igen. Emil, nu gør du det igen, du skal gå B! Fuck hvor... Så ham der Emil der, han er lidt retarded. Banana, der er 2 bananer, 1 midt. Eller 1 banan. Sorry. Selv med 3 HP redder jeg. Emil, pas fucking på. Der er en, der slipper på dagen. Fuck, dræber ham der, Emil. Åh, for helvede! Den kunne jeg ikke. Emil. Og så tæt på. Kan I høre, han larmer? Kom her lige om lidt. Nå, Åh, for... Nu har vi allerede tabt. nej. Emil er bare... Nej. Vent nu. Vent. Ikke kør, dude. Det er den grund til. Bare selv der, du har tiden. Hvorfor er de alle sammen også som dyre skins? Det er fordi, at vi godt kan lide at have dyre ting. Sælg dem og brug dem på noget fornuftigt, altså. Nej, der er ikke noget fornuftigt end CSGO. Jo, helt seriøst. Jeg har vundet de penge, jeg skal have vundet på det her spil. Jeg synes bare, skins er så smukke. Jeg vandt jo 15.000 Ja. på CSGO skins. Han er B. Hvordan vandt du 15.000 på CSGO skins? CSGO jackpot. Det er det bedste. Det fedeste. Så, hvad bettede du derinde? Wow, Emil. Wow. Rolig. Hvad Bare det bliv roligt? så lige stille. Kom så op. Du kan bare gå på død til ham, så vi kommer i gang med en ny runde. Han sad deroppe og så ham. Du ser ham. Jeg kan se... Wow, du kunne ikke engang se ham. Nej. Det er tydeligvis. Wow, Emil. Måske skal jeg have tjekket dine øjne. Måske bare lidt. Bare en lille smule. Jeg tager bare en gave. Det er nok mig og André, der har de... Eller det er i hvert fald os, der ikke har de dyre skins. Du har da også en kniv. Okay, så. Bare fordi du ikke har en kniv til 200 euro eller sådan noget. Det har Emil så heller ikke. Så. Okay, bomber noget banana. Okay. Jeg tror der kommer nogen her. Jeg kan høre en smoke. Og lidt mere til. For helvede. Kører de op, eller hvad? Kører de op? Ja. De kørte i hvert fald Emil, hold ind på. igennem.
hold bomben i stedet for at puste. Der er ingen grund til overhovedet. Der er en midt. Jeg har en nade. I skal ikke slippe Åh. dem. Jeg har det her, for helvede. Der spørger jeg noget der. Emil, han... Emil han holder på. Sådan der. MVP. Shut up, noob. Knub. Bare knub. Ja. Emil vil bare blive... Bare bliv spawn, Emil. Ja, bare blive... Ikke det seriøst. Okay. Hvad? Jo. Okay. De blander af. Åh! Hold da kæft! Kom hjem, eller hvad? Hold kæft, han larmer. Hold da kæft. Kommer det hen imod os? Ja, der kommer en. Wow! Nice non-hack! Nummer 2. Okay, det var tydeligvis ikke hack. Jeg troede lige, det var hack, fordi han lavede double headshot, men... Der er ingen Ej. hacker, for fanden da. I kan ikke sidde og sige, at folk de hacker hernede, for jeg har fået 30 kills og død 6 gange. Ja. Jeg har fået Du er jo også smurf. Ja, men så hacker de jo heller ikke. Nej. Vi er bare dårlige, det er derfor vi siger, vi de hacker. Wow. Med MP9'er, du. Hvorfor satan der? Jeg var lige ved at gå ind. Kører de bananen, eller hvad sker der? Wow! Der var en eller anden, der bare hoppede igennem og sovsede mig. Der er en med 18 HP banana. Godt så. Vi siger en sjov. Så fik jeg Siger en så. sjov her. Hack plus def. Bomben, den ligger der. Jeg har vundet den Hvad? her. Der er 3. Ja. Der er sådan en Så 90. her. Ja. Det er sgu hårdt. Og så fik jeg. Flot det her. Wow. Jeg kan kun ramme ham én gang, ham der. Wow. Men vi har vundet 11 runder, det er også godt nok. Wow, bolden ligger over dig, Emil. Og dig. Ja, men du er mere lort end mig, Emil. Hvem skal have pumpen? Nej. Fyr bare bananen. Okay. Fordi Vi, Emil. Bare en P52 er teknin. Kom nu. Ja tak. Emil, du kan bare bede med os. Hold kæft, jeg lækker. Jeg kører bare entry fragger. Der står en der på spot allerede. Det er bare hurtigt forbi nu. Wow, ja, vi... Jeg vidste, jeg ikke skulle have været over med dig, Emil. Jeg lægger. Ja, hulleren var til. Plant den bombe i min. I holder bananen selv. Ja, jeg sætter mig op. I det her hjørne med tønderne, og så holder. Jeg kan stoppe her. Der er en CT. Bare lad ham stå. Bare lad CT stå. Jeg har ham med kniven. Okay, jeg kan godt se. Wow! Wow, så kommer en eller anden... Han ramte 65. Få ham skudt. Sådan, gutter. Hvem har taget botten? Mig ved et uheld. Der er en ruins. Den kommer med garden. Pas på, Emil. Kommer ruiner. Ja, det er en flot klok. Han kan ikke nå det alligevel. Bare skyd ham.
Jeg vil lige have prøvet. Ja. Den var god. Nå. Emil, du er ikke bedre end nogen andre, fordi at du har fået den MVP. Du er stadig... Skal jeg lige skyde dem alle sammen med shotgun, eller hvad? Ja, det kan jo godt. Det bestemmer du selv. Der går vi. Ja, det ved jeg ikke. Bare stå og vent. Bare stå hernede til spawn og hygge jer. Okay, Så går jeg op, og så Vi- venter I indtil jeg dør, hvis... Emil, vi har fået at vide, at vi bare skal stå i T-spawn. Bare stå i T-spawn. Bare sidde og lege. Jeg vil lave musik. Du ikke, Nikolaj! Kan jeg høre musikken? Hvis jeg bare havde en geo. Åh kæft, det lyder skrald. Så kører jeg bare. Nu giver jeg en gas. Okay. Ja, det fik vi lige at vide. Der står 2 bananen. 3 måske. Pusher nok. Wow! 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 Ja. Så faldt cola-dåsen. Bare kom op på A. Kom op på A. Kom ind på A, i stedet for at gå herud til mig. Lyt nu til, hvad jeg siger. Gå ind på A! Gå ind på A, dude! Fuck, hvor er du dum, Emil? Gå den anden vej rundt om. Vil du gå den anden vej rundt om? Wow. Hvem er at ringe til mig? Wow. Lad mig dolke ham. Lad mig knive ham. Bare lad ham stikke ham, Emil. Lad mig slå ham ihjel. Nej! Skål skudt så! Du var ret... Det var ret nederen. Sidste runde, når det står 15-4, eller hvad der står, så skal vi bare alle sammen løbe ud med kniv. Ja. Altså en prøve på at få et knivkald. But really good. Jeg er nummer 3. Okay. Jeg tror ingen holder med det. Ah, fuck hvor jeg går. Jeg prøver på at knive ham, når han går ud. Dammit. Vent, jeg flasher. Og det kommer bagfra. Forfra. Tror jeg. Nej. Ha. Så kan jeg lade springe. Wow, Emil! Wow! Killet var ligesom en madpakke, din mor har lavet, Emil. Det var så klart til dig. Jeg har en dress i svigerste til Black Money. Hvad? Wow. Nej, ikke nu, jeg bruger luderflyveren. Det er altså bare verdens bedste navn. Den er meget flot. Jeg synes, den er meget flot. Det var en CT. You don't say. Wow, Captain Obi. Wow. Der kommer ingen her. Wow, Emil og Victors penge lige nu. Ja, men jeg lægger bare overhovedet ikke i mit syn. Det lægger lidt i mit syn, når jeg er en spectator. Det er nok fordi jeg bruger et skærebræt som musemåtte. I bliver i spawnen, okay? Ja, Javel. Okay. Han er javel. Okay, lad os alle sammen bare droppe vores ting i hjørnet. Kom så. Bare drop dem derovre. Bare bliv her. Vent. Okay? Drop dem i der hjørne. Bare drop dem herover. Emil, hvad fuck er det du ikke forstår? Bare drop dine ting herover. Ja, og så gå væk fra dem. Bare stil jer i hjørnet. Det her hjørne ved hønsehuset. Jeg vil lave en ace solo. Han vil lave en ace. I skal vente. okay. Emil, vi venter. Emil, Ace. bare få din AV, så kan du få en P90.
Wow. Wow, springvandet er helt beskidt. Det er ikke særlig rart. Hold lige kæft, Emil. Hey, jeg vil lige booste over på dig. Okay, Hey, Victor, kom. okay, jeg booster jer op imod klokkeværk. Victor, kom lige herhen. Jeg vil gerne lige komme herop, okay? Kom her. Hvor gerne op på hønsehuset. Ja, kom op. Åh. Se hvor Kom så, jeg booster dig op på hønsehuset, Emil. Okay, vi gør det i næste runde. Hvem er det, der skal have min bombe? Jeg kaster den bare derovre. kniv. Okay, only knife. Nej, I bliver ikke spawn igen. Stol på den her gang. Okay. Jeg skriver også lige til fjenderne, at de skal gå only knife, bare for at være en svin. Victor, kom lige herhen. Jeg vil gerne lige booste dig. Ja, jamen, det er lige herunder, du skal boostes. Og op på hønsehus. Kan du også lige booste mig op på hønsehus? Ja, bare stil dig i hjørnet, mens du er nede på jorden. What? Nu er vi boostet op på hønsehus. Wow, kom det op på høns. Skulle man ikke engang blive boostet? Okay, en eller anden går op på mig. Okay. En eller anden bare sætter sig op på mig. Jeg har en idé. Victor, gå lige lidt længere henad. Okay, vi står bare her nu. Gå lige lidt længere henad. Tror du kan hoppe derind? Hvis det er, at Emil han ikke lige flytter sig så meget. Der tag. Emil, du rykker lidt tilbage. Åh, kom on. Ja, jeg går til nummer 2 igen! Yeah! This is my shit. All the girls gotta be like this. Wow. Ja, hvis André han gider. 4 kill. Så god vej. This is my shit. All the girls gonna be like this. Modstander. Hvad sagde du? Modstander. Deres ranks. Wow! Emil han var den dårligste af os. Ja, der er intet ondt, Emil. Hey, skal vi tage en mere? Hvis André han gider.